Jeg skriver det her, så det kan blive husket. Men hvem der skal læse, ved jeg ikke. Danmark lå under solen, og ingen kunne i deres vildeste fantasi forestille sig, at landet snart skulle opleve sit største og mest blodige nederlag. Det blev historien om en glemt tid og en glemt krig. Om Laust, Peter, Johan og Didrik, Sofia og mor Karen, Dinesen, Ejner, Erasmus og Alfred og alle de andre tusindvis af skæbner, som blev ofre for gale menneskers euforiske dårskab. Og vores egen tro på den. Jeg er Inge. Jeg er godsforvalterens datter. Laust og Peters kærlighed. Jeg er det sidste levende vidne. Jeg er tiden.